Jamen, idé og idé, det er jo egentlig sådan et sammenkog af de sidste 10 år, hvor vi har skrevet grillkogebøger. Der har vi ligesom, tiderne har ændret sig, der er kommet en masse nyt udstyr, og vi vil også meget gerne forklare folk om at man ikke behøver det der udstyrsræs. Altså man behøver ikke bruge den dyre løsning hele tiden. At man også snilt kunne bruge det, man nu lige havde derhjemme. Så ideen opstod egentlig for 10 år siden, da vi skrev vores første grillkogebog, og så har vi ligesom opdateret mange af de opskrifter, taget de bedste af de bedste og sat sammen til det her, skal vi kalde det et konglomerat af grill. Hvad for noget? Et konglomerat af grillbibelen. Ja, så den første idé, den ligger langt tilbage, og det var jo den, der startede den. Og det handler i virkeligheden mest om at lave en manual, en brugervejledning i, hvordan gør man, hvis man skal flytte sin madlavning fra køkkenet og ud på grillen. Så i virkeligheden er det, vi har begået og har altid været det, en manual. Så har vi så samlet os en masse erfaring, der gør, at vi har kunnet sortere i det og sige, at det her det giver ikke så meget mening mere, eller vi gør det ikke selv mere, eller der er kommet en anden måde at gøre det på, og vi er selv blevet dygtigere til det, og befolkningen generelt er jo blevet ret gode til at grille i løbet af de sidste 10 år. Og så har vi jo altid holdt det som et meget vigtigt punkt, at vi formulerer os på en måde, så folk forstår det. Vi hakker, steger og braser, vi juliennesnitter, ikke braserer og alt det der. Og det kan godt virke intimiderende på folk, eller det var i hvert fald vores overbevisning, og det beviser at holde stik. At ved ligesom at tale i øjenhøjde med dem, der læser bogen og billederne i vores bøger. Når folk, hvis de bare følger opskriften, så kommer maden til at se sådan ud. Det har været en af hjørnestenene til, at vores bøger er blevet så stor en succes. Hvorfor har I valgt det her Vilde Vesten look? Tricks. Tricks. Folk er vilde med tricks. Folk elsker tricks. Tips og tricks. Tips og tricks. Og det har vi altid brugt rigtig meget i vores bøger. Og pletskuddene, de er jo så repræsenteret ved, at vi igen ligesom har samlet op på, jamen hvad er det egentlig? Hvad er essensen af det, vi laver? Jamen det er jo metode. Det er, hvis du har så stort et stykke kød, så skal du gøre sådan. Hvis du har så lille et stykke kød, så skal du gøre sådan. Og hvis du vil bage, skal du gøre sådan. Så i virkeligheden, så er pletskuddene de bedste af det, man kan på grill i fordelte fødevaregrupper, kan du sige, ikke? Så det er pletskud og så tricks, altså og masser af dem. Kender du ikke det der med, at man gider ikke, for eksempel hvis du læser Dameblad eller noget andet, så man gider ikke læse artiklen, man læser kun billedteksten. Det er det samme med tricks. Fordi hvis du bruger vores bog for eksempel, så kan du faktisk komme ret langt uden at læse opskriften, hvis du bare læser tricks.